Når der skal udarbejdes en VVM-redegørelse, er det vigtigt, der er styr på processen, og at VVM-redegørelsen er tilpasset det konkrete projekt. Kysthavneviden har erfaring fra en del VVM-projekter. Kysthavneviden kan både lave procesrådgivning med idéfase, VVM-redegørelsesfase og hvidbog, samt forestå selve udarbejdelsen af VVM-redegørelsen. I udarbejdelsen af VVM-redegørelsen har Kysthavneviden god erfaring med at lægge vægt på følgende. Faglighed, f.eks. nyeste viden fra forskerverdenen, nødvendige ekspertvurderinger, eventuelt baseret på modelkørsel, nyeste data for lokalområdet, gode visualiseringer. Koordinering. Koordinering og godt samarbejde giver erfaringsmæssigt det bedste produkt og tidsoptimering. Borgerinddragelse. Alt efter projektets art kan håndteringen af borgerinddragelse være meget vigtig. Problemløsning. Vigtigt at tage hånd om problemerne, når de opstår. Ensartet design. Kysthavneviden sætter VVM-redegørelsen op i ensartet, læservenligt design. Kvalitetssikring. Alt materiale, der er udarbejdet af Kysthavneviden, bliver kvalitetssikret. Find mere information og referencer på Kysthavnevidens hjemmeside.